Hejsa, jeg er på vej ud at gå en tur, men inden da, så vil jeg lige lave en produktpræsentation af vores helt nye mellemlagsjakke, vores 4 sæsoner i en jakkes program, hvor vi netop har udvidet sortimentet, således at vi har flere forskellige jakker. Hvorfor er det hedder 4 sæsoner i en jakke? Det gør det netop fordi, at det har effekterne af at være isolerende til de kolde dage. Det har effekterne af at være on-bar, således at du føler dig godt tilpas. Og selvfølgelig også den her DVR-coating udenpå, således at jakken den er vandafvisende. Jeg kan lige prøve at tage tasken af en gang her, så kan du lige prøve at se vores helt nye. Det her det er vores Lund isoleret jakke i en 70 grams Sogenero isolering. Det er en anerkendt isolering, som man bruger. 70 gram, således at du kan holde dig varm, både på de rigtig kolde dage, man skal jakke ud over, men også bare plain, som den er. Den er fantastisk dejlig at have på, den her Lund isolerede jakke her. Og så har den altså nogle rigtig, rigtig fede tekniske egenskaber, den her jakke her. Først og fremmest så kan du se de her fede detaljer, der er på. En lomme her. 2 lommer er der hernede også i bunden. Dertil så har du altså en ærmelukning, som nu står jeg selvfølgelig lidt underligt til det, men se hvordan stoffet går ud over ærmelukningen. Og det gør den netop. Prøv at se, om kan vi komme tættere på der. Det gør den netop, fordi at ofte så føler man sig måske en lille smule kold omkring håndledene, og derfor så går isoleringen helt ud over. Det er en rigtig god idé. Sådan en dag som i dag, der har jeg jo ikke rigtig brug for den der vandafvisende effekt. Det regner ikke. På trods af, at det har regnet hele sommeren her i Danmark, så regner det altså ikke lige i dag. Fordi i dag der er det relativt køligt fra morgenstunden af. Som du kan se her på indersiden, god ventilation på begge sider. Mesh panels, således at du har åndbarhed i produktet. Og så har den altså også en hætte, som jo kan lukkes helt op omkring. Skal vi se, den her, den sidder sådan lidt i vejen. Helt op omkring hovedet, så man virkelig har varmen. Og den er selvfølgelig installerbar. Man kan se her bag til. Så, men det er selvfølgelig en lille smule besværligt, når den der mikrofon sidder der. Vores 4 sæsoner jakker er, som ordet udtrykker, jakker, der kan bruges alle 4 sæsoner. Det er slut med at have overgangsjakker, det er slut med at have jakker, som bruges til forskellige formål og forskellige begivenheder. Vores 4 sæsoners jakker, de kan gå sommer, vinter, efterår, forår, alle sæsoner. Rigtig god dag.